Den kopernikanske revolution, fra Aristoteles til Newton. Igennem de seneste par tusinder år har man haft forskellige paradigmeskift inden for verdensbilledet. Man har forskellige opfattelser af, hvordan verden har set ud, og helt tilbage til flere tusind år før Kristus har man haft mytiske forklaringer på, hvordan jorden blandt andet var flad, og at man har haft de her forskellige legender om hvordan verden ser ud. I år cirka 1500 kommer den kopernikanske paradigmeskift. Før da har det været det græske verdensbillede, der har domineret helt tilbage fra cirka 300 år før Kristus. Det græske verdensbillede forklares ved af Aristoteles, der i cirka 300 år før Kristus altså skaber det her billede, det første videnskabelige billede af, hvordan verden ser ud. Den græske videnskabsmand Aristoteles skaber et helt nyt system over naturen og verdensbilledet, der aldrig er set før. Han skaber teorien om, at jorden befinder sig i centrum af universet, og at solen og de andre planeter bevæger sig omkring jorden på krystalsfærer. Derudover danner han et billede af, at alt i naturen kommer fra 4 elementer, den alkymistiske teori, og det er vand, ild, jord og luft. Altså ikke atomer, som man senere har erfaret. Det blev også en del af begrundelsen for, at jorden var universets centrum, da man mener, at ild og luft ville stige til værs, mens jord og vand ville søge mod verdens centrum, hvilket jo så måtte være jorden. I over 1000 år har det her verdensbillede været det dominerende, og først her i 1543 vender den polske Nicolaus Kopernikus op og ned på den her hidtil videnskabelige opfattelse af verden, og han skaber så det her paradigmeskift. Det her i Kopernikus verdensbillede, det heliocentriske system, er solen i stedet for jorden, verden eller universets centrum, og han fastlægger blandt andet planeternes rækkefølge og deres afstand fra solen. Så han mener altså, at planeterne cirkulerer omkring solen, og inklusiv jorden, og at jorden faktisk skulle være en planet. Dog var ideen om, at verden var direkte uendelig, ikke så op i tiden endnu, så det er ikke blevet fastlagt så nøje på daværende tidspunkt. Vi kan blandt andet se her, hvordan han skaber det her på billedet, et billede af, at solen ligesom er kernen af universet, og alting cirkulerer omkring det i de her ellipseformede baner, hvor jorden blandt andet er en af de her baner. Senere hen møder vi så Tycho Brahe, som får øje på den her Kopernikus revolution i bus, og han mener altså, at der er for mange huller i teorien til, at man kan tage den for videnskabelig sandhed. Han havde da også en religiøs side af det, hvor han mente, at jorden stadig blev nødt til at være verdens centrum, og det ikke ville give mening, at den ikke var, og at solen så derfor måtte på en eller anden måde stadig cirkulere om jorden, da ellers jorden ikke ville kunne cirkulere så hurtigt rundt om solen. Han mener ikke, at vi kunne nå hele vejen rundt om solen på 365 dage, og rundt om sig selv på 24 timer, og så mener han, at så vil en sten ikke falde til jorden samme sted, som den blev kastet op. Han skaber så i stedet for et kompromis, som vi ser her, var mere acceptabel, så jorden stadig var verdens centrum, men at i stedet at de andre planeter cirkulerede om solen, som så cirkulerede om jorden, hvilket var langt mere acceptabelt inden for den religiøse side, og også til dels inden for videnskaben, hvor man ligesom skabte det her kompromis mellem den aristoteliske teori og den kopernikanske. Senere i 1600-tallet opdager blandt andet Galilei ved hjælp, eller ikke blandt andet, men Galilei han opfinder stjernekiggeren og observerer, hvordan Jupiter har sine egne måner, og at månen har blandt andet små bjerge, og han
bygger således videre på den kopernikanske teori, og Keplers planetsystem viderefører også teorien om et univers med planeter og måner og solen i centrum. Johannes Kepler mener ud fra sit planetsystem, at planeterne går en ellipse omkring solen, og ved hjælp af dens magnetiske kraft. Han antager ud fra beregninger, at jorden var en planet midt i universet, altså med solen og og altså hvor den kredser om solen i en tidsenhed på et år. Hvis vi lige går tilbage til Galileis observationer, så kan vi altså her se, at han bruger den såkaldte naturvidenskabelige metode, hvor han ligesom forsøger sig frem ved at bruge den her teori, han blandt andet han har skrevet ned, og så eksperimenterer i praksis, hvor han altså ser igennem sin stjernekikkert. Og det bliver ligesom grundlaget til den metode, vi til dags dato stadig bruger til at bevise vores teoretiske udsagn. Han eksperimenterede blandt andet også med det frie fald og vægt og højder. Man kunne dog ikke direkte bevise jordens tyngdekraft, som senere så var Newton, der fandt frem til, hvordan det. Men hvis vi lige ser på det heliocentriske verdensbillede, kan vi her ligesom se, hvad det er, Nicolaus Kopernikus forsøger at forklare. Altså hvordan jorden er en del af det her planetsystem, og at de så kører i de her ellipser, som Johannes Kepler han forklarer i sit planetsystem omkring solen. Således altså, at jorden ikke bare er verdens centrum, men altså er en planet i sig selv, som er en del af et større system, solsystemet. Ved Galileis dødsår fødes Isaac Newton, som er den første til at finde løsningen på den fattelov, som Galilei forsøger at ligesom beskrive. Han kommer frem til tyngdekraften, gravitationen, som virker på alle partikler i universet og fungerer som en tiltrækningskraft over astronomiske afstande. Det afhænger kun af massen og afstanden mellem masserne, som han også beskriver i sin tyngdelov. Ved hjælp af den her naturvidenskabelige metode, som Galilei brugte, kunne Newton forklare jordens kredsløb omkring solen. Hvis vi kigger på billedet nederst i højre hjørne, kan vi så se, hvordan der bliver skudt en kanon ud fra jorden, og så alt afhængig af den kraft, den bliver kastet ud med, og dens masse, har den så en eller anden form for tyngde, som den ligesom, jo større kraften bliver skudt ud, jo længere holder den rundt i den her bane omkring jorden. Kanonkuglens bane er sammensat af to bevægelser, en opadgående og en nedadgående, som tilsammen vil danne en bue, hvis længde altså vil afhænge af kuglens acceleration og masse. Den nedadrettede hastighed afhænger af tiden også. Solens tiltrækningskraft fungerer på jorden, som jorden fungerer på kanonkuglen. Den kastes langt ud i atmosfæren, og derfor cirkulerer rundt om jorden, i stedet for at falde til jorden. Det er dog afhængigt af det her legemes størrelse. Dette forsøg bruger Newton så til at bevise også fænomenet for kometer, der faktisk kører i den her ellipseformede bane, ligesom planeterne og månens kredsløb om jorden. Men altså, hvis vi ligesom skal redegøre for, hvad det er, hvorfor de her forskellige observationer strider mod eller underbygger den aristoteliske verdensbillede, er det måske en god idé lige at gå tilbage og kigge på Tycho Brahe, som ved sine undersøgelser og observationer af den her parallakse mod stjernerne, han finder frem til, at jorden stadig er verdens centrum. Og det gør han ved, at han siger, ved hjælp af sit sigteinstrument forsøger ligesom at måle parallaksen til stjernerne om jordens centrum, og ligesom bekræfte, om jorden er verdens centrum. Men det mislykkedes for ham at måle nogen form for bevægelse for stjernerne på himlen, og så konkluderer han altså, at det er rimeligt nok, at jorden
stå stille i forhold til stjernerne, og solen altså må være den, der bevæger sig omkring jorden. Men grunden til, at det her er altså fordi, at han simpelthen ikke havde instrumenterne, der var gode nok til at, ligesom at observere, hvad Galilei blandt andet senere kunne observere med hensyn til stjernernes bevægelse omkring jorden. Så på den måde kan vi ligesom, har man igennem tiden ligesom kunne bede og afkræfte den her aristoteliske verdensbillede. Det har Galilei blandt andet også gjort ved at måle ved hjælp af sin stjernekikkert, og at komme frem til, at Jupiter har måner, og at hvis der er måner omkring en anden planet, kan det betyde, at jorden ikke er verdens centrum. Hvis vi lige skal sådan kigge på den naturvidenskabelige metode, så er det bygget på, at man har ligesom en indsamling af data, som altså bygger på noget arbejde, noget registrering og nogle målinger. Og så skaber man sig en hypotese, som så fører til, at man måske har sådan en anden, man observerer noget, og man har nogle databehandling, som man ligesom bearbejder, og så skaber man et forsøg, og så prøver man at forudsige, hvad der sker, og hvis ikke at det her forsøg giver nogen mening for den her hypotese, og det ligesom forkastes, så kan vi ligesom bede og afkræfte den her hypotese, hvilket også kaldes for den induktive metode.